når du stikker hende. Det bliver dårligt optaget. Helle, du skal jo ned til munden først. Jeg vidste ikke, det væltede ud af. Om på, der er slet ikke er lidt over. What the fuck? Er hun ikke lidt aggressiv? Jo. Prøv at se hende. Der er power i. Der er sindssygt syg. Du kan godt tage lidt højere op, den ligger næsten helt ned. Men det er 45 grader. Kan du se, at jeg holder den i 45 grader? Mm-hmm. Jeg har fået besked på. Og så lidt længere op. Du skal stå op. Ej, den skummer jo helt om munden. Og så tager den fra hende, lige får hende til at synge en gang. Og så bliver hun ej. Så. Se, og så er hun frode. Så.